Vil du sige noget til mig? Hvad laver du, mand? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Vil du sige noget til mig? Tag det roligt. Hvad? Kom nu! Hold op, Lukas. Tag det roligt. Hele byen står og hører på dig, mand. Tag det roligt, ikke? Sig det! Tag det roligt, Lukas. Psykopat! Kom af, Lukas. Så kom! Hvad vil du sige, mand? Hvad vil du sige? Stop ham! Hvad? Det kan du godt lige holde op med, din fucking psykopat! Jeg har lov til lige at spørge med Theo. Prøv at kigge. Så kig lige ind i mine øjne. Kig ind i mine øjne. Kig ind i mine øjne. Hvad kan du se? Kan du se noget? Så ser du bare ingenting. Der er ingenting. Der er ingenting. Du skal lade mig være nu, det skal jeg. Ej, helt ærligt, Theo. Du skal sgu lade mig være nu. Okay? Så går jeg, tak.